Karlsmosen. 13. maj. I dag vil der komme ornitologer her for at se, om hvidvinget terne, en sjælden fugl, herop. Den kommer i en flok, det plejer at være den 13. maj. Der er ret meget vand i søen. Der vokser tjern ude på tangen derud, selvgroet. Det burde man måske overveje at fjerne, så det bliver en eng. Ligesom hernede, hvor der ikke er trævækst. Altså de store hovdyr, de fjerner jo trævækst. Det er jo derfor også, man har haft indlandsenge, før man fik landbrug. De store okser fjerner trævækst, så man får de der åbne græsarealer inde i landet, også ikke bare ude ved strandingene.